Hej YouTube, det her er en lille kanalinfo video, noget. Min stol knirker lige lidt, undskyld. Og jeg vil også lige sige, hvis jeg har pustet lidt i mikrofonen, det må jeg lige undskylde. Jeg skal lige ordne det lidt senere. Ja. Men på den her kanal, der vil der komme vlogs. Det ligger i navnet, det er vlog 100. Ja. Og ja, der vil komme en masse vlogs, og jeg vil starte med at optage fra mit Microsoft HD kamera. Og nogle gange også for et jeg har hjemme hos min mor, det er Microsoft Live HD noget. Men jeg har også en anden kanal, hvor jeg har nogle vlogs på fra start af. Og derinde ligger der også et par gameplays. Den kanal vil jeg føre videre, altså der kommer bare min vlogs ind på. Nej, min gameplays ind på. Her der kommer mine vlogs. Ja, det er bare lige det, den her video den skulle handle om. Den er godt nok ikke så lang, men der kommer et link i beskrivelsen til den anden kanal. Men jeg håber, I vil nyde det, jeg laver, og vi ses. Hej hej. Og PS, hvis man kan sige det i en video. Jeg vil komme til at optage noget med min telefon eller min iPod, når jeg finder ud af at gøre det. Så, men den her gang mener det. Farvel, og have en god dag.